Jannik, vi er filmet i 135 sekunder. Nej, 65. Det er sgu lige meget. Ja, okay. Nu skal I se. Så der kæft, det er noget, var det ikke sjovt for ikke en svar? Smid en... Kender du det? Smid den dernede, så I skal dø. Man kan også bare tage en sniper. Når den kommer. Hold da kæft, du. Kom nu her. Så det er noget, der virker. Kom nu her for helvede. Skyd nu bare i fucking benet. Hvordan kan han tro, at jeg ikke er gået? Eller hvordan kan ikke... Hvad får han til at tro, at jeg ikke er gået? Nå, fordi han kan se spidsen af din sniper. Hvad så nu? Nu kan han ikke se mig. Han står stadig der. Han må være. Knæk ham nu bare i foden. Nej, de skal komme op. For helvede. Ja, sådan der. Det er noget, der virker. Jannik! Ah! Jannik, du dør du! Nej, det tror jeg ikke. Motherfucker! Det er noget, der virker, det der. Det er sandt noget, der virker. Hold da efter. Ja, folkens, nu er filmet i 250 sekunder lige nu. Så mit navn er Matti Matthäus Bøller Tjønvold Rex. Nej! Det var sgu da ikke Brix, det var en stedfar faktisk. Han hedder Brix. Jeg siger Rex. Ja, Rex. Ah! Sådan der. Det er C4 det her. Hold da kæft. Det er noget, der lurer. Ah! Nu har han 6 stjerner. 6 stjerner! Hold da kæft. Så kommer der FBI og alt muligt. Okay. Folkens. Mit navn er Folk. Det skider i bukserne. Hold da kæft, det er noget, der virker det der. Okay, Jannik, du har 200 sekunder tilbage. Ja. Okay, folkens, når vi kommer op på 1000 sekunder, så lukker vi. Og så begynder vi på en ny episode. Fuck, jeg bliver røv. Jeg skal stå klar med den her. Den er fucking god, den der, mand. Ja, den er mega epic. Så var... Okay, folkens. Jannik. Ja, vi stopper nu, og så laver vi et afsnit 3, hvor jeg stadig er i gang med de her 6 stjerner. Nej, det gør vi ikke. Vi stopper ikke endnu. Vi bliver ved med, indtil vi har lavet... Vi bliver ved, indtil vi har lavet 1000 sekunder. Okay. Fuck. Læg stille! vi er Hvad fanden? Læg der! Okay, folkens. Hvad hårfarve er I? Køn eller pige, eller er I unisex, eller hvad fanden er I? Er I så dreng eller pige, eller? Hvad fanden er det for noget at spørge om egentlig? Fordi jeg er til piger. Det er sgu da også. Siger du skal være jomfru hele livet. Hvor løg da kæft. Det skulle jeg sagt op i skolen. Hvad? Jamen, det er ikke sikkert, at I får så mange afsnit mere. Det er ikke sikkert, fordi det har han sagt i episode 1 hele tiden. Nå jo, det er fordi, jeg flytter til Aarhus eller Viby. Hold nu kæft! Ikke lige nu for helvede! Ikke lige nu, for det er vigtigt. Fuck dig, lorte Jannik. For hold da kæft. Jeg gider sgu aldrig nogen. Hov, så kom der sgu en der. Hej hej. Nå, det var jeg, du skulle gå nu. Sådan der. Læg stille! Røvhud. Op, der er du lige ny mælk! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Man, synes I, det der det er en lækker røv? Det er noget, vi er. Et billede, vi har taget ned på stranden af det her. Det er bare fint.
Okay, væk fra computeren søndag. Og Jannik. Ja. Ja. Skal du aldrig med og hjælpe med at arbejde? Nej. Nej.